Nå, så hej og velkommen til Ulla Landgrans YouTube kanal. Og I spørger sikkert, har Ulla Landgran? Ja, Ulla Landgran. Ja. Vi er i gang med et spil, der hedder Slender. Ja, det er nyt for mig, sikkert ikke for jer, mand. Der. Jeg har fået at vide, at man skal skive bokserne og spille det. Finder jeg så ud af. Nu skal jeg sige, first time I play it is now. So oh fuck. Jeg er allerede ved at skide bukserne. Prøv at se hvordan græsset bevæger sig. I takt. Det kan jeg ikke lade sig gøre, mand. Bum. Ej, okay. Under stjernerne himlen lidt over dig. Fuck, et stort træ, mand. Så det er en, der var den du hyggeligt her. Nej, der er sgu en taget. Hvad fanden? Der er nogen, der siger, når man tager follows. Okay, så hvis jeg tager den her, så er det lille Slenderman her. I don't want to see you, bitch. Fuck off. Jeg tør ikke mere. Jeg skider på gulvet, sikkert. Jeg skal være væk her, det skal nu. Jeg vil ikke. Jeg tør ikke. Okay. Tør ikke. Der er kraftigt med en tid mere, mand. Står du på den? Oh wait, watch. Nice. What the fuck? Er det en sti? Godt lige en sti. Tror jeg bare vi følger efter. Eller en bil. Hvad der hænger derovre? Se. Jeg tager ikke. Skal jeg kigge? Har ikke noget. Hvordan blev bilen af? Der. Hænger af. Jeg tør ikke tage den, men så kommer han. Det er 100. Står der. Leave me alone. Ja, hvis jeg må tage den, så vil jeg gerne. Med glæde. Jeg skal mig ikke røre den. Tak, det var. Jeg gør det. Er der? Tyk. Nej. Fuck. Væk. Shit. Ej, det er sgu ikke. Skider mig væk, skide bokserne. Jeg tør ikke tage en næste side, det der ikke. Go
away with you, bitch. Au, sådan. Frækkert slender. Du kan lige at give lang kran op i numsen.